På ZBC i Slagelse, der kan man få kørekort til forskellige biltyper, og man kan også få til lastbiler og til busser og til små lastbiler. Mads, jeg er vildt imponeret over mange af de der store lastbiler, der kører rundt. De er flotte, og de er smukke og velplejede. Og chaufførerne, der er det jo deres hjem, men det er samtidig deres kæledyr, har jeg indtryk af. Ja, det er rigtigt. For nogle chauffører i hvert fald. Ikke? Det er jo ikke alle, der har det på den måde. For nogle er det mere bare et 8-4 job, hvor man ikke nødvendigvis er dybt forelsket i sin lastbil. Men for andre så er det store V8-motor og Scania og ekstra lygter og alt sådan noget der. Hvad er det for en uddannelse, man kan få her på ZBC? Jamen, man kan jo tage chaufføruddannelsen som det, der hedder en EUD-uddannelse, som er en, ligesom man kan blive EUD-uddannet elektriker og tømrer osv. Og så kan vi også tage de korte kurser, hvor man som typisk arbejdsløs, eller også er det en arbejdsgiver, der er sendt ind afsted på et 6-ugers kursus, hvor man så kan blive udstyret med, det er jo ligesom indgangsvinkelen, at få et 6-ugers kursus til at tage et lastbilkørekort. Det er sjældent, at det er nok at have det kursus til at komme ud og fungere ude i transportbranchen. Der er typisk nogle certifikater, for eksempel farlig godscertifikat eller krankursus, der skal oven i hatten. Eller måske en pøjningsvogn til lastbilkørekortet. Hvad er forskellen på de to uddannelser? Jamen, den korte, giver dig jo bare dit kørekort og det, der hedder et EU-kvalifikationsbevis, og så må du køre lastbil. Og du får ikke et svendebrev bagefter, som du gør på din EUD-uddannelse. Og EUD-uddannelsen, den indeholder alle certifikaterne, der er, som du har brug for. Så kan du vælge nogle specialer, om du vil have dyretransport, eller du vil have tanktransport osv. Men formentlig sikkerhedskurser og også alle mulige ting. Hvad er det, man skal have af uddannelse eller af kurser, men under en stor uddannelse? Jamen under den store uddannelse, der er vi jo også helt ude at snakke i, at vi skal have undervisning i dansk og matematik og samfundsfag på samme måde, som der også er på de øvrige erhvervsuddannelser. Og det er jo det, der så er barberet helt væk, når vi snakker 6-ugers og AMU-kursus. Og det er jo typisk for de voksne, der har måske en anden uddannelse i forvejen eller har været ude på arbejdsmarkedet længe. Ikke? Men for at få uddannelse på 6 uger, så skal man vel have kørekort og have haft det et stykke tid? Ja, man behøver i princippet ikke have haft det et stykke tid. Man kan have fået det fredag eftermiddag og starte her mandag morgen med sit bilkørekort. Og så kan man starte på et lastbilkørekort der. Men de fleste kommer over med lidt mere erfaring, ikke, end bare lige at have fået kørekortet for nylig. Hvornår lærer man at køre en stor lastbil hen og fanger en de der trailer hænger? Ja, det kræver så et ekstra 4 ugers AMO-kursus for at få hængeren på. Eller også er det en integreret del af uddannelsen som EUD, altså den faglærte lastbilchauffør. Der får de det lidt forskelligt fra hold til hold. Der er nogle vognmænd, som nærmest kun har trækker trailer lastbiler. De er jo meget interesserede for deres elever hurtigt videre at få pøjningsvognen. Det er sådan i Danmark, der skal man tage først et lastbilkørekort, og så kan man tage et pøjningsvognskørekort bagefter. Efter at England trådte ud af EU, der er de faktisk lavet det om, så der kan du tage lastbil med hænger som et stort forløb og et kørekort med en prøve. Så de gjorde det lidt hurtigere og nemmere at komme ud og køre derover, kan man sige. Men alt det der er jo reguleret af EU-regler, hvordan reglerne er for at tage sådan en kørekort. Mads, I har taget et usædvanligt initiativ her på ZBC. I januar måned, der har I et kørekort eller et arrangement for kvinder. Ja, og det er den 5. januar har vi lavet et arrangement, hvor kvinder rent faktisk kan komme ud og prøve at køre en lastbil. Fordi alle er jo velkommen til, hvis de bliver arbejdsløse eller et eller andet, og så når man opnår sin ret til 6 ugers selvvalgt kursus, og brænde de 6 uger af på at prøve at tage et lastbilkort. Uden at man måske ved, er det overhovedet noget for mig. Så det er sådan en smagsprøve, man kan komme ud og se, er det her noget for mig? Og jeg har selv en teori om, at der går nogle kvinder derude, som måske er lidt overvældet af sådan en stor lastbil, og er lidt bange for at tage det store skridt og brænde deres 6-ugers kursus for eksempel af på at prøve på det projekt, uden de helt ved det. Så meningen med det her idé, det er, at man skal ud bare prøve at køre lastbil i 20 minutter, og se at det, og finde ud af forhåbentlig, og det er i hvert fald min påstand, det er ikke særlig svært at køre lastbil. Det er faktisk nemmere end at køre personbil. Og det er ikke farligt, og man har et godt overblik. Det er lige præcis det. Man har et super godt overblik. Man har nogle kæmpe store spejle. Altså sådan noget som en parallelparkering, det er jo meget nemmere at lave i en lastbil, end det er en personbil.
Og så går det jo lidt langsommere, end det gør i en personbil. Det hele handler om, at man skal gøre sig umage, og det er jo ikke noget hui-hai, som det nogle gange kan være i en personbil, og hurtige vognbaneskift og sådan noget i den stil. Det handler om at gøre sig umage meget mere end i en personbil i virkeligheden. Men det kræver vel også lidt mere, når man holder ude et eller andet sted i Sahara, og motoren går i stykker. Og det er jo det, hvor måske det er fra gammel dage af. Altså, i dag behøver du virkelig ikke at have noget som helst mekanisk baggrund. Langt de fleste vognmænd har jo nogle servicevogne, der kører rundt, så hvis du punkterer, jamen, så ringer du til servicevognen, og ellers er der et udliciteret til et firma, man ringer til. 24 timer service, og så bliver det dæk skiftet. De er jo så elektroniske i dag i bilerne, så man har ikke rigtig behov for særlig meget mekanisk kendskab for at kunne styre dem rundt på sikker vis. Hvad koster et 6-ugers kursus? Jeg mener, det er 3200, det koster, hvis man er det, der hedder egenbetalt. Men typisk så vil det jo være, når man har blevet arbejdsløs, har man jo ret til noget 6-ugers selvvalgt kursus, og så er det være jobcenteret, der betaler det. Men hvis en arbejdsgiver for eksempel skal melde en til, så er det de der omkring 3200, mener jeg, for de 6 uger. Og så får arbejdsgiveren jo refusion for løntabet og sådan nogle ting. Så på den måde er det meget overkommeligt. Er du kørelærer? Jeg er kørelærer og kører de hold med enten lastbilkørekort. Vi har også nogle få bushold en gang imellem. Og så påhængsvognen til lastbilen. Hvad første gang, der sidder en lille pige ved rattet der, er du så ikke nervøs? Nej, det er jo noget af det, at de office for os kørelærer. Ikke? Man kan jo godt mærke, at eleverne er jo altid meget, hvordan tør du det og sådan noget. Ikke? Men vi har jo så mange timers erfaring i det. Og ja, jeg har aldrig oplevet, at der er noget, der er ved at gå galt faktisk. Det er faktisk temmelig meget sværere at være lillebilskørelærer, fordi den netop bevæger sig meget hurtigere i trafikken og sådan noget. Så det er jo egentlig sværere at køre en lille bil end en stor bil. Og det er måske ikke det, folk tror, når de ikke ved det. Men er der arbejde, hvis det er, at man får et stort kørekort? Altså, som det ser ud lige nu, så er der jo virkelig mangel på chauffører i transportbranchen. Og med hensyn til kvinder, så er det jo også mit indtryk, at måske har der været noget træhed i branchen til at invitere kvinder ind, men det er der virkelig åbnet op for nu, og det viser det her arrangement, vi har her jo også med, at vi har både fået Fred Andersen og Hørkram til at være med på det her initiativ her. Så, det er jo flot, fordi Hørkram har jo virkelig mange lastbiler. De har virkelig mange lastbiler. Jeg tror, de har omkring 200, men de har ikke specielt mange kvindelige chauffører. Jeg tror, de har omkring 10 kvindelige chauffører eller noget af den stil. Det må du ikke hænge mig op på. Nu er der nogle af Hørkrams biler, der er elbiler. Lærer man så også det på et 6-ugers kursus? Det håber vi i hvert fald snart, vi kommer til at tilbyde, for vi har i hvert fald søgt undervisningsministeriet om midler til at købe en ellastbil. Men de er voldsomt meget dyre end almindelige lastbiler, så vi kan ikke rigtig gøre det for ZBC's egen økonomi. Så med det her tilskud til grønne initiativer til erhvervsskoler, så har vi så søgt 4 millioner, tror jeg det er, til noget tilskud til at købe sådan en lastbil for, som vi håber på, at vi får snart i det nye år. Men det er ikke endelig blevet bekræftet, om vi får den. Hver gang jeg ser en lille pige stige ud af en kæmpe lastbil, så er jeg vildt imponeret. Og der er faktisk ret mange piger, der er langturchauffører, som er vognmænd, som kører i de store lastbiler, og så er der også dem, der kører i små lastbiler. Nu skal I møde Jeanette. Hun kører en lille lastbil, og hun drømmer om at få et stort kørekort. Jeanette, når jeg ser en lille pige hoppe ud af en kæmpe lastbil, så tænker jeg, ej for pokker da, det må være svært. Men det er det faktisk ikke. Det er det ikke, nej. Det er det overhovedet ikke. Det er bare at komme i gang. Ja. Der er ikke noget, der skal stoppe os. Hvorfor går du hernede på ZBC? Det gør jeg, fordi jeg er startet i lære som Vejgods chauffør. Og det er den skole her, er min læreplads, den bruger. Så det er derfor, jeg er her. Vejgods chauffør, og nu fortalte Mads, at der var forskellige chauffør-typer. Nogle forskellige ting, man skal. Hvad skal man kunne, når man er vejgods? Jamen, når jeg kører vejgods, så er det jo hovedsageligt, enten nu bliver det i lastbil snart, og indtil videre har jeg måttet nøjes med en lille bil under 3500 kilo. Men så er det jo noget med noget pallegods, og det er noget med noget pakker, der skal leveres rundt. Så det er små faste ting. Der er ikke noget med kran endnu. Det kommer senere hen måske. Men lige nu, der er det paller og pakker.
Er det så 8-4 job, du har i dag med den lille vogn? Jeg har ikke et. Jeg er sikker på, at det kan man nok godt finde en løsning. Jeg har valgt at sige, at jeg har ikke noget, der binder mig til, at jeg skal være hjemme på det tidspunkt. Jeg kan rigtig godt lide mit job. Så for mig, der møder jeg klokken 6 om morgenen, og så går jeg hjem, når jeg er færdig. Det må være skønt for arbejdsgiverne, fordi hvis der er en eller anden, der ringer klokken 11 om formiddagen, så siger, ved I hvad, kan I ikke lige komme med? Jo, vi spørger lige Janet, om hun vil køre, når vi er færdige med at pakke ordren. Jamen, min morband, han ved godt, at han siger bare til, hvis jeg har muligheden og tiden og ikke skal noget andet, så kører jeg gladeligt. Det er faktisk en god holdning at have. Det, man får mest ud af det. Som regel, så bliver der noget fleksibilitet for både vognmand og for chauffør, hvis man kan indbyrdes lave nogle aftaler, ja. Så den dag, hvor du har brug for et eller andet, så siger han, ja, selvfølgelig. Hvis jeg lige skal et eller andet lægebesøg eller et eller andet selv, så plejer vi at kunne snakke om det, fordi han ved. Ja. Har du været ude at køre? Jeg har ikke været ude at køre endnu. Jeg starter først på mit store kørekort nu her i januar. Jeg har siddet flere gange i bil. Jeg er vokset op praktisk talt på passagersædet i en lastbil. Jeg har siddet på passagersædet, da jeg var 4 år gammel første gang. Så altså, jeg har mange gange været med at køre sådan en, men jeg har ikke selv fået lov at sidde bag rattet endnu. Hvorfor du sidder ved passagersædet? Det har jeg, fordi at både min morfar og min mor har kørt lastbil stort set hele mit liv. Al den tid, jeg kan huske, der har de kørt lastbil. Og jeg har altid været fascineret af store biler, lastbiler, traktorer, almindelige personbiler. Alt med motor, det er altid. Jeg har altid synes, det var fascinerende og kunne godt lide lyden. Og det der med, at der er nogle kræfter bag, det kan jeg godt lide. Så det, da jeg fik at vide, at jeg kunne komme med ud og køre, jamen, så hoppede jeg med i bilen og kørte. Så skal jeg lige spørge dig. Reparerer du biler i din fritid? Jeg har faktisk for nogle år siden rent rigtig meget på hobbyværkstedet med mine kammerater og sådan noget. Men det har mere været på hobbybasis. Og har selv været med til at lave rigtig mange ting på mine egne biler også. Opfatter dine veninder dig som en dreng? Ja, for tit at vide, at jeg er lidt en drengepige. Og det siger min mor også og sådan noget. Og det har det sgu fint nok med. Jeg har det helt fint. Jeg er nok lidt en drengepige. Jeg går ikke så meget op i hår og negle og sådan lidt mere feminine ting, hvis man kan sige det. Jeg kan bedre lide at tage ned på værkstedet med gutterne og stå og sparke lidt dæk og tage ud til traktortræk eller tage ud og se lastbiler eller andet. Det synes jeg er meget sjovere. Det er jo simpelthen det, der er guld værd, som holder en i gang. Det er, at man har det godt. Så længe man ligesom er i noget, man godt selv kan se sig selv i, og noget, man finder interessant, og det skal ikke være noget påduttet jo, det skal være, fordi man har lyst, og fordi man ligesom finder det fascinerende. Er det en drøm at komme på langture med lastbilen? Altså, jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at prøve det. Jeg har mange ting, jeg gerne vil prøve inden for transportbranchen. Jeg har ikke tænkt mig, at kunder skal køre stykgods på en landsbasis sådan lige resten af livet. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og prøve at køre noget specielt transport på et tidspunkt. Eventuelt komme ud og køre med nogle store vindmøllevinger eller et eller andet, sådan, hvor du skal have følgebil med, hvor der er lidt mere udfordring i det. Altså, prøv nogle af de der lidt større, lidt vildere ting. Men indtil videre, så er det stykgods. Kan du fortælle, hvordan er uddannelsen? Du går på skole lige i øjeblikket. Ja. Hvordan er uddannelsen? Jamen nu er jeg jo så heldig, at jeg går i mesterlærer, fordi jeg er måske ikke den, der kan sidde stille på skolebænken alt for længe ad gangen. Så det meste, jeg lærer, det lærer jeg ude på arbejdspladsen, ude hos min mormand. Så det, jeg ligesom lærer i skolen, det er de ting, jeg ikke kan lære derude. Indtil videre har det været helt fantastisk. Jeg har været i gang i knap halvanden år nu. Og det har været så super nemt, og det har været til at overskue hele det her skoleforløb, fordi jeg har kunne få det på den måde, at det er faktisk kun de ting, jeg ikke kan lære hos formanden, at jeg skal lære på skolen. Er du ordblind og talblind? Overhovedet ikke, men jeg har nok krudt i måsen. Det er nok det er også en af grundene til, at jeg er så glad for den branche her. Jeg kan ikke sidde stille så længe ad gangen der, så altså, det er rigtig rart for mig, at jeg kun skal sidde i klasselokalen, og det er højst nødvendigt. Og så kan jeg komme ud og få lavet noget praktisk og noget fysisk. Da du kom op i kabinen her, så sagde du, øj, hvor er den lækker. Hvad særligt er der ved den? Jamen, jeg tror bare, det er fordi den her er rimelig ny. Der er noget kameraspejl der, og der er noget kabine, og den er flot, og den er velholdt, og den bliver måske ikke brugt så meget til at køre gods i. Man kan godt se, det er måske mere til elever, der
der ikke lige har været ude og lige flytte en palle fra ladet, og så kommer ind med deres sorte fingre og sætter på. Så jeg tror, det er derfor, jeg er sådan lidt overrasket over, hvor pæn og fin og ren den er, fordi når jeg sidder i en lastbil ude på arbejde, hvis jeg lige skal op og kigge et eller andet, jamen, så er det altså ikke lige altid, de er så pæne og rene, hvis ikke man lige holder det i hverdagen. Jeanette, skal vi lige køre en tur til Italien efter noget ost? Jeg ville gerne, men jeg må hellere vente til, at jeg har fået det der kørekort i hus.